Denne øvelse har til formål at træne dine forreste overarmsmuskler, og du vil samtidig i mindre grad også træne forsiden af dine skuldre og dine underarmsmuskler. Sæt dig i maskinen og hvil dine arme, så dine albuer ligger på puden. Grib begge håndtag med underhåndsgreb og sørg for at holde en ret ryg under hele øvelsen. Start med at trække vejret ind. Løft håndtagene, imens du puster ud. Sænk herefter langsomt håndtagene, imens du igen trækker vejret ind. Gentag øvelsen.